God aften, måske god eftermiddag, eller ligefrem god morgen, og velkommen til Odense Ser Rødt. Til udgiver vi skal omkring det lokalpolitiske overdrev i Odense. Vi har mødt formanden for de syddanske sygeplejersker, men vi starter på Banegårdspladsen i Odense torsdag eftermiddag, hvor omkring 50 unge odenseanere var mødt op for at demonstrere deres støtte til udvisningstruede syriske flygtninge. Vi siger fra. Det gør PT også. FN siger også fra. Rigtig mange har sagt fra. FN har lige skrevet et åbent brev omkring, at det Danmark har gang i, det er ikke i orden. Vi er på Banegårdspladsen i Odense den 29. april 2021. Omkring 50 unge odenseanske studerende vil gerne vise, hvordan man med skolestrækker kan udtrykke sin støtte til de herboende syriske flygtninge, der får inddraget deres opholdstilladelser, med den begrundelse, at det er sikkert at rejse tilbage til den provins omkring Damaskus, hvor diktatoren Assad stadig har magten. Jeg er vred, og jeg er rystet. Og hvad er det, som ryster dig? Det er, at vi kan sende medmennesker og medborgere hjem til et land, der ikke er sikkert. Der er absolut ikke sikkert i Assads regime, og det bliver der heller ikke foreløbig. Jeg tænker, det er forfærdeligt, at folk siger, at det er sikkert nu, for det er det overhovedet ikke. De kan stadigvæk blive forfulgt, og der sker stadigvæk forfærdelige ting i Syrien. Og jeg synes, at Danmark vil være et meget sikret sted for dem, og hvis de har lyst til at bo her, så synes jeg, at de skal gøre det. Selvom både FN, EU, USA's udenrigsminister og en række internationale NGO'er som Amnesty og Dansk Flygtningehjælp advarer imod at sende flygtningen tilbage til det Syrien, der ikke anerkendes af ret mange stater i det internationale samfund, så fastholder regeringen og et folketingsflertal, at Danmark, som det eneste vestlige land, kan udvise herboende borgere til en stat, man ikke selv har diplomatiske forbindelser med. Jeg er fra Syrien, og jeg har været i Danmark i 5 år. Jeg arbejder som pædagogmedhjælper. Jeg har været på arbejde i næsten 4 år. Men jeg er altid bekymret over fremtiden, og min fremtid, mine børn, er jeg her i morgen, og jeg har ikke. Så alt det der bekymringer, det er så svært at leve med. Jeg er virkelig, virkelig, virkelig glad for jeres støtte. Fortæller Atla, der sammen med sin mand og 2 børn, endnu ikke har fået sin opholdstilladelse genbehandlet, da de ikke kommer fra provinsen omkring Damaskus. Det er så svært at forklare, og det er så svært for danskere og for hele verden at forstå vores bekymringer og vores oplevelser derhen. Altså, det er ikke sikkert. Altså, måske kan man med det samme blive anholdt. Hvorfor? Altså, der er ingen, der kan sige noget. Der er ingen, der kan svare sig selv. Så. Vi kan ikke sende dem til Syrien, fordi Syrien er ikke sikkert. Jamen, jeg tænker jo, altså det er jo ikke engang altså et politisk spørgsmål længere, når det er Damaskus-området. Det vi piller ved, det er jo menneskerettigheder. Vi har tjekket op på det, det er for eksempel artikel 3, der står der noget om personlig sikkerhed. Altså det er basale menneskerettigheder, som regeringen er i gang med at pille ved. Så vi ser det ikke engang som et politisk spørgsmål længere, vi ser det som et etisk spørgsmål. Mette Frederiksen, hun førte kampagne med, at hun var børnenes statsminister. Her står vi børn, omkring 45 stykker, som siger fra. Så håber jeg, at hun lytter til os. Så op med bannerne. Hold på dem til at se godt ud. Siger Ellen, der sammen med de andre unge, vil gentage deres skolestrække allerede den 7. maj, med en opfordring til at starte en national række af lignende strækker, med et håb om at påvirke den kyniske udlændingepolitik, der på nuværende tidspunkt har inddraget tæt på 100 opholdstilladelser, fra syriske flygtninge, der kommer fra den Assad-kontrollerede Damaskus-provins. Det er ikke noget, man skal gøre, bare sidde på sin røv og vente på, at der sker noget, for det kommer der ikke til at, der kommer ikke til at ske noget, hvis man ikke selv gør noget. Og lige nu, som det ser ud, så står der omkring 45 unge her, der prioriterer deres syriske skolekammerater højere end undervisning. Jeg sætter min lid til, at regeringen vil lytte til de demonstrationer, de strejker, som der finder sted, så jeg har håb til vores demokrati. Og så skal det handle om en anden slags strække,
Vi har mødt formanden for de syddanske sygeplejersker. Så er der igen udsigt til konflikt, strejke blandt en gruppe offentlige ansatte, der udfører vigtige velfærdsopgaver i det danske samfund. Et snævert flertal af landets sygeplejersker har stemt nej til det overenskomstforslag, som Dansk Sygeplejeråd havde forhandlet sig frem til med regionerne. En aftale, der blandt andet ville betyde en lønstigning på 5% de næste 3 år. Jeg forstår godt de organisationer, som kigger ind i den her 5% lønstigning og har tænkt ja til det. Men med det afsæt, vi har som sygeplejersker, hvor vi jo har en lang historik at kæmpe med og arbejde for en tjenestemandsreform tilbage i 69, der er 5% ikke nok. Og det betyder, at det pres, vi står i, at der er lønstigningen både nu og her for lav, og signalet, den politiske vilje til at rydde op i tjenestemandsreformen, den er heller ikke god nok, og det er derfor, at jeg har sagt nej. Altså, konflikten er ikke målet i sig selv. John Christiansen er formand for sygeplejerskerne i Region Syddanmark, hvor der nu som i resten af landet er udsendt strejkevarsel, der kan omfatte en række syddanske sygehuse fra og med den 21. maj. Jeg vil ikke sætte et tal på, at der skal flere penge ind i rammen nu og her. Og så er det lige så vigtigt, at der bliver sat et fokus på det politiske spor med Folketinget og regeringen, at der også skal fokus på den ulige løn. Sygeplejerskerne er sammen med social- og sundhedsarbejderne og pædagogerne blandt de faggrupper, der har været hårdest presset under coronaepidemien. Og da det i forvejen er ramt af den strukturelle ulige løn, der præger det danske arbejdsmarked, hvor typiske kvindefag bliver værdisat langt mindre end typiske mandefag, så er det aktuelle nej til en lønstilling på 5%, måske et udtryk for en ophobning af langtids utilfredshed. Det er jo ikke noget, vi er kommet i tanke om i går, at vi har en tjenestemandsreform, som vi sætter fokus på. Det har vi jo arbejdet med faktisk siden 69, helt tilbage i Kirsten Stalknæks tid. Men der er ophobet rigtig mange frustrationer over, at lønnen ikke er højere, og den anerkendelse, der ligger i lønnen, ikke er højere. Og det rammer overenskomstsituationen. Og da vi jo forhandler løn med vores arbejdsgivere, så rammer konflikten også arbejdsgiverne. Og det nej, der så er kommet fra arbejdspladsen, det rammer en arbejdsgiver. Og så håber vi på, at vi både kan få hævet rammen, det er målet nu og her. Og så håber vi på, at arbejdsgiverne også er med til at sige, at vi ikke kan løse det her ved forhandlingsbordet, og at de går med til regeringen, så vi får kigget på både sygeplejerskers og i øvrigt kvinders ulige løn inden for det offentlige. Når der nu tales om en gammel tjenestemandslov fra 1969, så er det fordi, der parallelt med overenskomstforhandlingerne på det offentlige område, har været arbejdet på en politisk ændring af en gældende lov, der blev vedtaget på et tidspunkt, hvor ligestillingsdebatten i Danmark stadig var præget af traditionelle familiemønstre. I 52 år har vores fagforeninger forsøgt at kæmpe og gøre en forskel i forhold til den her skæve indplacering. Politikerne bliver nødt til at tage ansvar for den fejl, de har begået i 1969. Klippet her er fra Christiansborg Slotsplads den 13. april, hvor en lille gruppe repræsentanter for offentlige ansatte var samlet for at gøre opmærksom på et borgerforslag, der i løbet af få dage samlede de 50.000 underskrifter, der skal til for at få tjenestemandsloven fra 1969 genbehandlet i Folketinget. Ja, vi er helt klart op imod, at det er en strukturel ulighed, som der er blevet skabt ved tjenestemandsreformen fra 1969. Så det er også derfor, at det er et politisk ansvar. Det er dem, der skal løse det. Fagforeningerne har gjort, hvad de kunne inden for den ramme, som den danske model og overenskomstforhandlingerne tilbyder. Og det har ikke vist sig at være muligt, så derfor bliver politikerne nødt til at tage ansvar. Tilbage i 69, der rangordnede man forskellige fag efter hinanden, og man indplacerede de sådan klassiske mandefag som forsørgere af familien, som en naturlig del, at mænd skulle have en højere løn, fordi vi havde en vigtigere rolle i familien med at skulle forsørge. Og jeg undskylder allerede nu, fordi det giver jo et helt forkert billede at sige det i dag, at kvinder blev indplaceret lavere, fordi de også kunne passe hjemmet. Den retorik ville jo være fuldstændig utænkelig at komme med i dag, både fra en politiker og også fra en faglig organisation. Men det var det, der skete tilbage i 69,
af uransagelige grunde, men nok måske forståeligt dengang. Men man lovede dengang, at der skulle ryddes op i det. Og selvom uddannelsesniveau både for sygeplejersker og andre kvindeerhverv er steget, ja, så har man fastholdt den forskel på løn og den anerkendelse, samfundet også ligger i det. Siger formand for sygeplejerskerne i Region Syddanmark, John Christiansen, der tror, at den aktuelle og langtidsholdbare løsning på den truende konflikt skal findes på Christiansborg, hvor regeringen bør overveje andet og mere end et forudsigeligt regeringsindgreb, hvis et sammenbrud i de gangværende overenskomstforhandlinger fører til strækker på landets sygehuse. Lige nu oplever jeg, at regeringen gemmer sig bag retorikken om den danske model, og at de ikke vil blande sig. Og i virkeligheden er det jo noget pjat, fordi det er jo dem, der har skabt udfordringen. Og det er sådan lidt en hårknuden, vi sidder i, at man peger på en arbejdsgiver, som skal løse det, som vi alle sammen godt ved, ikke kan løse det ved forhandlingsbordet, og regeringen vil ikke gøre noget, og de vil ikke sige noget, før vi ligesom er færdige med at forhandle. Og vi slutter ikke forhandlingen, før vi også har et bud fra regeringen af. Så det er en god og grundig hårknude, og hvis ikke der bliver fundet en løsning ved det, så er jeg sikker på, at det fortsætter. Sidste spørgsmål her, John. Altså, hvordan vurderer du selv chancen for at undgå en strejke? Ja, altså lige nu er vi jo ved at gøre os klar til konflikten, og den er jo varslet for, at den kunne sættes i gang. Men håbet er der stadigvæk her i 11. time, 5 minutter i 12, at parterne kan finde hinanden, og at vi kan finde hinanden ved forhandlingsbordet og indgå en aftale, som medlemmerne så stemmer ja til. Så jeg håber, at arbejdsgiverne finder nogle penge, og især det her finder viljen til at erkende, at der skal hjælp til udefra regeringens side af. Og så skal det handle om noget ganske andet. Et flertal i Odense Byråd vil gerne gøre en indsats for at genvinde nogle af de arbejdspladser, der er gået tabt i coronakrisen. Vi skal ikke glemme, at der er langt over 1000 mennesker, der har mistet deres job under coronakrisen. Og dem skal vi tilbage i job igen. Der er nogle positive elementer i det, men der er også nogle elementer, som vi ikke kan forlige os med. Det hjælper ikke, at vi står og kommer med en masse intentioner, men vi er ikke parat til at følge dem op med handling, og det synes vi ikke er godt nok. Odense har i mange år haft ondt i beskæftigelsen, så derfor er der jævnligt og nu igen erhvervsstøtte og vækstpolitik på byrådets dagsorden. På trods af coronakrisen, så har vi troen på det her i Odense, at vi ikke har skabt det sidste eventyr. Nu sætter vi nye, ambitiøse mål om at skabe endnu flere arbejdspladser. Her er vi med til en virtuel præsentation af et aktuelt udspil fra borgmester Peter Arbæk Juhl, der sammen med et flertal i byrådets økonomiudvalg og en gruppe lokale erhvervsfolk fremlagde en plan for vækst med omtanke. En plan, der skal bidrage til at komme med igen efter det, der er tabt under coronakrisen. Jamen for det første så kan det give Odenseanerne en tryghed om, at der er faktisk en langsigtet plan for, hvordan at vi skal få skabt flere arbejdspladser og dermed øge den økonomiske tryghed for Odenseanerne og for familierne. Der er mange, der har mistet jobbet under corona. Der er også mange af dem, der er i job, hvor de føler, at det er udsat. Så det er jo hele byen, der står sammen her om at give den her tryghed og give en plan for, hvordan vi kan komme ud af coronakrisen. I den fremlagte plan, der blandt andet fremhævet støtte til at skabe jobs i den robotudvikling, der har fundet et centrum i Odense. Men ellers er overskriften generelt grøn og bæredygtig vækst, der kan bidrage til byrådets ambitioner om, at Odense skal være klimaneutral i 2030. Det kan betyde støtte til at gøre det eksisterende landbrug og gartneri mere klimavenligt, men også at give støtte til events og begivenheder, der gør opmærksom på lokal fødevareproduktionen. Og så er der i den nye plan også opmærksomhed og penge til restauratører og handlende i Odense Centrum, der har været tvunget til at holde lukket under coronaens smittefare. Vi har også nogle rigtig stærke forudsætninger at bygge på. Vi har nogle industrier, for eksempel robotområdet, vi har Lindø, vi har et iværksætter- og vækstlag, som faktisk er bullet af sted, også under coronakrisen. Så det er på ingen måde sort i sort,
Omvendt har vi også andre brancher som oplevelsesøkonomien, som er hårdt presset, hoteller, overnatningssteder og deslige. Og dem prøver vi også at booste i gang med en genstartspakke. Så det er ikke bare en kommune, der er her. Det er faktisk en hel by, der står sammen. Og det glæder mig rigtig meget, at når det er svært for Odense, jamen så trækker vi sammen. Vi sætter os ned i båden, tager fat i årene og sætter en kurs ud mod det lys, vi kan se i horisonten. Og der er lys i horisonten for Odense. Borgmesteren og flertallets vækst med amtankeplan, der har en målsætning om at medvirke til 5.000 nye private arbejdspladser frem mod 2024, vil koste Odense Kommune ca. 6 millioner de næste 3 år. Men det synes de borgerlige partier er for lidt, og i et konkret ændringsforslag til planen foreslår de konservative, at Odense Byrådet i stedet for bevilger 69 millioner til en række yderligere erhvervsstøttetiltag, hvor der både er fokus på turisme, trafikal fremkommelighed og en bedre service og hurtigere sagsbehandling fra de kommunale forvaltninger til det private erhvervsliv. Vi støtter den politik, der er fremlagt, men den handlingsplan, der følger med, den støtter vi ikke. Vi synes simpelthen ikke, den er god nok. Vi synes ikke, der er handling nok bag de mange fine ord, de flotte billeder, der er lavet i politikken. Det hjælper ikke, at vi står og kommer med en masse intentioner, men vi er ikke parat til at følge dem op med handling, og det synes vi ikke er godt nok. Siger den konservative rådmand Søren Mille, der også foreslår, at der sættes penge af til at ansætte en erhvervschef, der skal koordinere erhvervsindsatserne på tværs af de kommunale forvaltninger. Og nok så vigtigt, at man øger budgetterne til at tiltrække turister fra 4 til 12 millioner, blandt andet med det formål at genåbne turistkontoret. Odense er jo en by, som har et kæmpe potentiale i turisme. Nu får vi et nyt H.C. Andersens hus. Det er vi rigtig, rigtig glade for. Men der er også nogle simple ting, som vi ikke synes fungerer godt nok. Blandt andet er det ærgerligt, at turistkontoret er lukket. Vi har også forestået omkring det, der hedder et Odense-kart, altså det, der gamle dage hedder et eventyrpas. Det har man i alle store byer. Så køber man 24, 48 og 72 timers adgang til byens museer og til den kollektive trafik. Noget, der gør det nemt at være turist. Noget, der gør det attraktivt at være turist. Og så har vi altså i vores øjne et enormt stort potentiale med vores geografiske placering i forhold til erhvervsturisme. Altså, vi bør ikke tage til Herning ud på en pløjemark for at holde konferencer. Vi bør heller ikke i fremtiden flyve for København til Aalborg for at holde store konferencer. Men det er det, man gør, fordi der har de faciliteterne. Vi mangler i midtbyen en stor hal, som man har i Aalborg, så vi kan få de helt store konferencer. I det andet hjørne af det politiske spektrum i Odense Byråd har Enhedslisten sit helt eget enkle og omkostningsneutrale forslag til, hvordan man sikrer, at flere ledige odenseanere kommer i arbejde. Vi har en hel masse, kan man sige, ressourcer i blandt de ledige, som hører under jobcenter i Odense. Og vores forslag går ud på, at alle midlertidige ansættelser under et år, de skal besættes og rekrutteres gennem jobcenter. Det vil sige, de skal være vores egen ledige, der kommer og får de her midlertidige stillinger. Og de kan være barsels, kan man sige, vikariater og ferieaflysninger og andre kortvarige ansættelser. Og de er kortvarige ansættelser, fordi dem kan man godt rekruttere uden, kan man sige, ekstern og slå dem op. Enhedslisten har fået en positiv vurdering af sit forslag fra Beskæftigelsesforvaltningen, der på den ene side siger, at når det handler om vikariater for uddannede medarbejdere, som for eksempel folkeskolelærer, så kan det være nødvendigt at bruge andre kanaler end jobcentret. Men at når det handler om ikke specielt uddannelseskrævende midlertidige jobs, som de der lige nu skal bemande de mange coronatestcentre, så kan det have en positiv effekt at ansætte ledige, der af en eller anden årsag mangler erhvervserfaring. Altså jeg sidder i Beskæftigelses- og Socialudvalget, og vi ønsker at få ledighedstallet i Odense ned og få vores egen ledige i arbejde. Og det kan være noget, som kommunen kan gå foran og gøre det, når vi forventer, at virksomhederne ude i byen ligesom rekrutterer gennem jobcenter, og at vi selv ikke selv gør det som kommune. Det er en modsigelse. De aktuelle ledighedstal for marts måned siger, at Odense, som resten af landet, er ved at komme på den anden side af coronaen, når det handler om beskæftigelse.
PT er ledighedsprocenten på 5,4, men er det nu som i mange år er mere end landsgennemsnittet, så er der stadig et lokalt politisk ønske om at kunne gøre det bedre. Men da vi også er i et kommunalt valgår med en trang til at skille sig ud inden valget til byrådet i november måned, så endte behandlingen i byrådet onsdag den 28. april med, at både Enhedslistens forslag og de konservatives ændringsforslag blev stemt ned, imens borgmesteren og økonomiudvalgets forslag blev godkendt med forbehold fra de borgerlige og Enhedslisten, der undlod at stemme. Det her det er også en meget, meget stærk indirekte investering i vores velfærd. Det er ikke sikkert, at vi mærker det lige til næste år på velfærdsområderne, men får vi flere job, kommer vi bedst muligt ud af coronakrisen med færrest mulige økonomiske skrammer, så har vi også større råderum til, at vi kan investere i de ældre og investere i skolerne, som er det, at mange af os, der er i byrådet, jo er rigtig meget optaget af. Vi støtter den politik, der er fremlagt, men den handlingsplan, der følger med, den støtter vi ikke. Vi synes simpelthen ikke, den er god nok. Vi synes ikke, der er handling nok bag de mange fine ord, de flotte billeder, der er lavet i politikken. Det hjælper ikke, at vi står og kommer med en masse intentioner, men vi er ikke parat til at følge dem op med handling, og det synes vi ikke er godt nok. Og så skal det ikke handle om noget andet. En særskilt del af vækst med omtanke handler om at sikre lærepladser til byens erhvervsskoleelever. Det er en kæmpe stressfaktor for eleven, at de skal ud og finde lærepladsen for overhovedet at kunne fuldføre deres uddannelse. Jamen, jeg synes, det er vigtigt, at der er nogle mennesker, nogle virksomheder og en kommune og nogle forskellige parter, der forpligter sig. Så kan man sige, jamen, det er ikke en kontrakt, som vi kender den måske fra erhvervslivet, men man har en moralsk forpligtelse. Den her aftale, den kan give en sikkerhed for, at hvis du vælger en erhvervsfaglig uddannelse, så står der et erhvervsliv, der står en by, der er klar til at hjælpe dig med at få en praktikplads. 739 erhvervsskoleelever i Odense mangler en læreplads. Men nu er der måske godt nyt på vej. Odense Kommune, erhvervslivet og erhvervsskoleuddannelserne har nemlig indgået en ny bred aftale om bedre sikkerhed for lærepladser. I dag mangler alt for mange odenseanere, unge mennesker, en praktikplads. Jamen, fra Dansk Industri side er vi utroligt tilfredse med, at der kan laves en samling om at gøre det at tage en erhvervsuddannelse meget mere attraktiv for de unge mennesker. Så er jeg sikker på, at det med det bidrag, som vi gør med den her samarbejdsaftale, vil kunne løfte langt flere elever ind i praktik. En aftale, som parterne er bag, præsenteret på et pressemøde på Odense Rådhus. Vi har simpelthen sagt, alle for Odense. Vi står sammen om en lærlingindsats. Og med alle de gode kræfter, vi har samlet her i dag, så sender vi virkelig et stærkt signal. Det er da i hvert fald vores håb. Det er, at det bliver mere italesat, så der man får en større reklame for erhvervsuddannelser. Siger Dan Johansen, der er formand i Dansk Byggeri, og som også satte sin underskrift på aftalen. Som nævnt er det en bred aftale, som parterne underskrev onsdag eftermiddag. Med i aftalen er Odense Kommune, erhvervslivet, uddannelsesinstitutioner, fagbevægelsen og erhvervsskolernes elevorganisation. Jeg tænker helt sikkert, at aftalen er et rigtig godt fundament. Selvfølgelig så skal man arbejde videre med aftalen og forpligte hinanden og sig selv på at få skabt de her lærepladser, som aftalen den forpligter sig på. Men jeg tror helt sikkert, at den er et godt fundament, at nu er vi gået så mange sammen om det. Aftalen om bedre sikkerhed for lærepladser er vigtig, fordi der i fremtiden vil komme til at mangle faglært arbejdskraft. Derfor vil Odense Kommune som arbejdsplads oprette flere lærepladser. Og så skal uddannelsesvejledning ude i folkeskolerne ligeledes styrkes, så flere afgangselever får øjnene op for erhvervsuddannelserne. Og det er ifølge Dansk Byggeri en afgørende faktor. Jeg håber, at man tager fat i det nu før, så det er, at det bliver ude i folkeskolerne, man begynder at arbejde med det her, for ligesom at få skabt en god historie omkring en håndværksmæssig uddannelse. De øvrige parter i aftalen yder også deres bidrag. Erhvervslivets brancheorganisationer
har i aftalen forpligtet sig til at hjælpe med at åbne døre til de lokale virksomheder. Erhvervsskolerne skal styrke deres lærepladsopsøgende arbejde, og så skal elevorganisationen hjælpe med til, at erhvervsskoleelever er klar til at indgå lærepladsaftaler allerede på grundforløbet. Så det har egentlig været en proces, der har varet nu over et år, hvor man har brugt en del møder på at egentlig komme til det her resultat, vi har her i dag. Og spørger man Dirk Foss, der udover at være direktør i entreprenørfirmaet Hansen og Knudsen, også har siddet med i det advisory board, som har rådgivet kommunen omkring erhvervs- og vækstpolitiske tiltag, så tror han på, at netop den her aftale kan noget andet. Jamen, jeg synes, det er vigtigt, at der er nogle mennesker, nogle virksomheder og en kommune og nogle forskellige parter, der forpligter sig. Så kan man sige, jamen, det er ikke en kontrakt, som vi kender den måske fra erhvervslivet, men man har en moralsk forpligtelse, og det går vi også meget, meget op i som virksomhed. På nuværende tidspunkt mangler 739 elever en læreplads i Odense. 262 af dem er i skolepraktik, og ifølge Kaja Nielsen skaber det en utryghed blandt de unge. Det er fordi, at når man går på en erhvervsuddannelse, så har man de her to grundforløb til at starte med, og så skal man ud i lære, så skal man have en læreplads. På visse uddannelser, på visse skoler kan man godt komme i skolepraktikken, men det giver ikke det samme som at være ude på en læreplads. Og i visse tilfælde ender eleven også med at slet ikke at kunne finde en læreplads, og dermed droppe ud og ende med ikke at fuldføre sin uddannelse. Og det er super ærgerligt, så det er en kæmpe stressfaktor for eleven, at de skal ud og finde lærepladsen for overhovedet at kunne fuldføre deres uddannelse. Og problematikken med lærepladser er der heller ikke ny. For 20 år siden manglede vi lærepladser, og vi mangler stadigvæk lærepladser, og det er stadigvæk, altså man kan se på trivselsmålinger, at det er noget, der stadigvæk påvirker eleverne i høj grad. Jeg kan ikke lide tallene for, hvor stort et problem det er, men det er noget, der fylder meget hos eleven. Uanset om der så er lærepladser at få, så længe at man ved, at der er den der mangel, så er det stadigvæk en stressfaktor for eleverne. Derfor har der flere og mange omgange været iværksat forskellige tiltag, både fra kommunen, erhvervslivet og faglige organisationer, for at skabe flere lærepladser til unge, der vælger at tage en erhvervsuddannelse. Men det er altså ikke noget, man har haft det store held med indtil videre, så derfor er det også på tide at få skabt en ny fortælling. Men hvad skal der til? Jamen, det skal jo egentlig, at virksomhederne, men også deres kunder, er opmærksomme på, at de bestiller ikke bare et stykke arbejde, men de bestiller faktisk et stykke arbejde, og så følger der nogle lærlinge med. Fordi man kommer ikke udenom, at nogle vil betragte, og så kan man jo diskutere om 1-års, 2-års, 3-års lærling. En 3-års lærling, han vil typisk være meget, meget selvstændig, men en 1-års lærling, han vil typisk i starten ikke kunne så meget selv. Så han vil typisk være en udgift både for virksomheden, men måske også den kunde, man påfører det. Og den forståelse, tror jeg egentlig, den skal blive skabt i vores samfund, at ved, at man har en virksomhed, hvor man både, hvad skal vi sige, bestiller et stykke arbejde, og de kommer så med en lærling, så er der også en del af den her, hvad skal vi sige, at man støtter samfundet. Og det tror jeg, at den bevidsthed, den skal skabes lidt mere blandt erhvervslivet, og også blandt det offentlige og den almene sektor. Fordi der i fremtiden kommer til at mangle faglært arbejdskraft, er det vigtigt, at flere unge søger ind på en erhvervsuddannelse. Og spørger man parterne bag aftalen om en bedre sikkerhed for lærepladser, tror de på, at den her aftale kan bidrage til netop det. Der er mange, der måske vil vælge en erhvervsuddannelse fra, fordi den er lidt en usikker vej at gå hen, fordi at man ikke ved, hvor det er, man ender henne. Så hvis vi får løst problemet med lærepladserne, så tror jeg helt sikkert, at det forhåbentligvis kunne øge tilgangen. Vi kan også se, at tallene er jo steget i uddannelsen, så der er rigtig mange, der gerne vil det. Så jeg tror egentlig, at man skal snakke det op. Nu har man brugt rigtig, rigtig mange år, også min generation lidt, men man skal ud på gymnasiet, man skal have en højere uddannelse. Men at være lærling eller lære et fag, et håndværksfag, det er faktisk en rigtig, rigtig god uddannelse. Der er også en høj uddannelse, det er slet ikke nemt i dag at blive svend inden for de forskellige fag. Så det er et anerkendt håndværk, og det tror jeg, det skal man være stolt af, og den stolthed, den skal lidt tilbage. Det var, hvad vi valgte at vise i denne udgave af Odense ser rødt, men vi kan jo ses igen og igen her på kanalen, så på gensyn somewhere, og husk lige sådan noget med kys, der ikke smitter.